Vi skal tale lidt om regnehierarkiet. Og regnehierarkiet, det betyder, at der er noget, der skal regnes ud før noget andet. Og det er interessant, hvis man har et langt regnestykke. Der er nogle ganske særlige regler, og jeg har lavet rækkefølgen her. Hvis man har et langt regnestykke, så skal parenteser udregnes først. Og det kunne være sådan her. I parentesen står der 2 plus 1, og det er jo lige med 3. Så det skal udregnes først. Dernæst så skal rødder eller potens udregnes. Og det kunne være en kvadratrod 9, det giver 3. Det kunne være kubikroden af 27, det giver også 3. Eller det kunne være 10 i anden potens, og det giver 100. Men det skal også udregnes, før man går i gang med at gange og dele. Og gange og dele, jamen det kunne være 4 gange 2, det er 8. 4 delt med 2, det er 2. Og til sidst har vi plus eller minus, for eksempel 7 plus 3, som er lige med 10, eller 7 minus 3, som er lige med 4. Men rækkefølgen, den er vigtig, og det er den for at få det rigtige resultat. Og det er jo det, man er interesseret i, når man har et langt regnestykke. Jeg prøver lige at vise, hvad der kan gå galt, hvis ikke man følger rækkefølgen. Her der har jeg et langt regnestykke, og det er jo magen til hernede, og der står kvadratrod 16 delt med 2 plus 2 plus parentes 1 plus 2 i anden. Og nu prøver jeg lige en gang at bruge regnehierarkiet til at løse den her, lange regnestykke med. Det første, man skal huske, det er jo, at parenteserne skal løses først. Så jeg gentager regnestykket hernede. Kvadratrod 16 delt med 2 plus 2 plus, og så er det jo parentesen, og inde i parentesen, der står der 1 plus 2, det er 3, og så husker jeg lige, at denne her, den her eksponent, den hører jo til resultatet inde i parentesen. Det næste, vi så skal huske, det er rødder og potenser. Og jeg kan se, at der er en rod her, der står 16. Kvadratroden af 16, det er 4. Delt med 2, plus 2, plus, og så står der en potens. 3 i anden, det er 9. Nu er jeg kommet til gange og dele. Og ja, der er et delestykke her, nemlig 4. Og 4 delt med 2, og 4 delt med 2, det er 2, plus 2, plus 9. Og nu til allersidst, så er det plus og minus. Og ja, der er plus og minus her. Rækkefølgen, den er ligegyldig. 2 plus 2, det er 4. 4 plus 9, det er 13. Så det her lange regnestykke, det giver 13, når jeg følger reglerne i regnehierarkiet. Hvad nu, hvis jeg ikke følger reglerne, men bare regner det ud, som det står i den rækkefølge, det står? Ja, hvad sker der så? Vi kigger lige på det. Kvadratrod 16, det venter jeg lige med. Jeg venter lige med den. Til gengæld, så står der, at jeg skal dele den med 2 plus 2. 2 plus 2, det er 4. Og så er der en parentes her, den tror jeg bare, jeg fjerner, uden at regne det ud indeni. Så står der jo 1 plus 2, og den her, den må jo stå der. Der stod den før, så nu står den der igen. Så der står 2 i anden. Så prøver jeg lige at se kvadratrod 16. Det er 4 delt med 4 plus 1 plus og 2 i anden. Det er også 4. Så kan jeg prøve at se 4 delt med 4, det er 1 plus 1 plus 4, det er 5, og 1 plus 5, det er 6. Men det er jo slet ikke det samme som den rigtige løsning. Og det er det, der sker, hvis ikke man følger den her rækkefølge.
Hvis ikke man følger rækkefølgen og laver parenteserne først, rødder og potenser, så gange og dele, og til sidst plus og minus, ja, så risikerer man at få noget, der er forkert. Så det her, det duer jo ikke. Altså, væk med det. Men det er den her, der er den rigtige. Det var det.